Kapitel 5 af Smadringen af den gule rotte. Inde på hospitalet. Jeg har fået, hvad I har fortjent. I har gjort så meget mod os. Så nu er det vores tur til at gøre noget mod jer. Hvor er vi? Jeg kan slet ikke huske, hvad der skete. Pikachu, jeg tror, vi har dræbt ham. Nej, I har ikke. Jeg har sendt jer herind. Vi ses! Backflip! Vi gemmer os. Ja, det var meget sjovt for os. Backflip væk. Til dem, der ikke ved det, har de fået en hjerneskade, så de ser ting, der ikke er rigtige. Ka-ching.